Troldmand, den onde heks vil tale med dig nu. Var jo glemrende. Du viser mig, min ven. Hun er her. Det forstår jeg ikke. Se her. Og slap af, som om du aldrig har set et hoved i en kugle før. Selvfølgelig har jeg det. Men dit hoved er bare så skræmmende hvid. Underligt. Nå, du ser godt ud. Virkelig? Jeg har et hoved i en krystalkugle. Drop småsnakken, charlatan. Jeg hørte, du forlod os for evigt. Hvorfor er du her? Ach, og ved. Min ballon blev revet ud af kurs. Og en meget kraftig krydsvind sendte mig tilbage til mit elskede os. Åh, sluder. Hvad vil du? Okay, du fik mig. Heks, hvad hvis jeg fortalte dig, at livet kunne blive som det var? Altså før Dorothy ankom her til os. Jeg lytter. Gå så væk! Ja, hvad skal vi gøre nu, Dorothy? Jeg har det! Løve, hop op på Blækmands skulder. Jeg kan ikke lide det. Jeg har højdeskræk. Fugleskræmsel, du går op på løves skulder, og jeg står øverst. En lille smule til venstre. Nej. Stå stille. Tær den. Blækmand, skaff mig et reb. Værsgo, Dorothy. Bang. Okay, rubinsko. Før os hen til troldmanden. Hørte du et puff? Jeg ved ikke engang, hvad det betyder. Hvor er vi? Hos Vilhelmina. Hvorfor er troldmanden her? Jeg skal lige forstå det her. Du vil give mig Dorothy. Jeg vil endelig komme ud af det her krystalfængsel. Og alt, hvad du vil have til gengæld, er magiske kræfter. Det er den onde heks. Og troldmanden slår en handel af med hende. Nøjagtig. Jeg vil have rigtige kræfter. Jeg vil være den store og magtfulde os. Og anvende magi, når det passer mig. Og hvordan har du så helt præcis tænkt dig at give mig det lille dydsmønster? Den usle, væmmelige, forræderiske slyngel. Det her er uhyrligt. Sikke indsluppert. Jeg skal give dem. Så snart jeg er blevet en rigtig troldmand ved at bruge en besværgelse mod Dorothy, og så vil hun aflevere rubinskoene. Åh, den frække rotte. Nå, har vi en aftale, min kære? Eller foretrækker du at spendere resten af evigheden i den der dejlige krystalkugle? Det er en aftale. Et utroligt klogt valg. Vilhelmina, find en besværgelse, som vil give vores ven kræfter. Ja, tante. I hørte det godt, fladepander. Psst, men ikke rigtigt. Du og jeg ved, at det tager år at lære magi. Ham her, den store, magtesløse os, må lære det på den hårde måde. Det er ufatteligt. Åh, nej! Tærte. Svævende tærte. Hey, det er Dorothy. Ups. Er det? Jeg mener, selvfølgelig er det, som jeg lovede. Nå, jeg har holdt min del af aftalen, og jeg giver dig også tærte. Han er god.